Velkommen til Automate-messen i Chicago. Jeg har fået selskab af Enrico Hove Iversen, som har været så flink at gå med en tur her. Så ser vi, jeg kan optage os begge to. Enrico, velkommen på messen. Tak. Hvad er du her for? Ja, jeg er her jo, hvad kan man sige, et for, og jeg har et par nye porteføljeselskaber med, så det er jo meget sjovt at se, hvordan deres entré på det amerikanske marked, den forløber. Og så er jeg her også for at se generelt, hvad der sker i industrien, om der er nogle nye spændende muligheder, som der skal kigges lidt nærmere på. Nu går vi rundt med, der er nogle stande her, som ikke er så store. Er der noget særligt, du sådan, har du nogle fif? Du bruger, når du er ude og kigge, altså, fordi du går ikke over på UR's stand og kigger, det er den største her. Hvor er det ligesom, du er noget særligt, du kigger? Jamen, jeg kigger jo mest på de små stande, fordi jo det er der nok er størst chance for at finde noget ny teknologi, hvor der er størst chance for at finde nogle spændende mennesker med nogle spændende idéer, som måske nok har nogle stærke tekniske kompetencer, men som ikke nødvendigvis er, hvad skal man sige, er klar til det kommercielle endnu, så det er måske der, hvor jeg kan bidrage med noget værdi. Har du set noget på messen? Jeg har set et par ting. Det er jo alt for tidligt at sige, om der er noget, der er investment grade, men jeg har da set nogle ting, som jeg synes er meget spændende, både på hvad skal man sige, robotsiden, hvor der begynder at ske lidt nu, men også på andre ting. Så ja. Nu går vi forbi Mir, ja. Som du jo også, ja, vi kender jeg også. Du også kender rigtig godt. Ja. Vi er lige kommet ned fra OnRobot og Optoforce fra Ungarn, som du også, hvor du er bestyrelsesformand, ja. Og har investeret i også. Men hvis man nu fokuserer lidt på de fynske virksomheder, som er her, ja. Og den fynske robotklynge, som du også kender særdeles godt. Hvad er det, altså den udvikling, der har været igen? Nu er der fire med, hvis man tager FMA'et med, som er over på, ja. Hvad er det for en udvikling, der har været på den fynske robotklynge? Jamen det er en udvikling, der er gået super stærkt de senere år, ikke? Og hvor man kan sige, at der er den succes, der som UR havde, den kan på en eller anden måde ved nogle af de andre på, hvad skal man sige, ikke sige kopieres, men alligevel lidt, der kan piggybackes på det distributionsnet, der blev etableret til en vis grad og sådan noget, så der er nogle nye virksomheder, som får en lidt nemmere og lidt hurtigere vej til markedet, end UR havde i sin tid. Og det er jo super lækkert at se, at det er, kan man sige, at det kan lade sig gøre, og det også er, hvad skal man sige, UR-folk, der bruger den viden, som de også, hvad skal man sige, og vi også opbygget ved UR nu til at tage nye virksomheder ud på markedet og skabe endnu flere, hvad skal man sige, endnu mere værdi, ikke? Ja, fordi Thomas Visti, som er direktør i MIR, snakkede også om i går, ja. At han, altså det her netværk, som I var med til at skabe af forhandlere, ja. I hele verden. Det er jo noget, som I kan stå på ryggen af, når man så kommer med den næste virksomhed. Lige præcis, altså nu er der et forhandlernetværk, vi har nogle personlige netværk, så der er jo mange ting, der kan aktiveres hurtigt, når vi så kommer med den næste virksomhed og med, hvad skal man sige, komplementære produkter. Den her lyst til at komme tilbage til startfasen, som man må sige, du har, eller jeg tror, man må sige, du har, ikke, når du ligesom starter med Optiforce for eksempel, eller det siger dig i OnRobot, hvad er det, der driver dig der? Jamen, jeg tror der er to ting, det er, eller måske flere ting. Jeg bliver klart drevet af det her med, at man er lidt tættere på kanten, at der er en risiko. Det synes jeg, det er motiverende. Det gør, at alle beslutninger og alting bliver en lille smule skarpere, at der ikke er den der tryghed bygget ind i selskaberne endnu. Og så er der en utrolig energi, når du bygger ind i de der nye selskaber og noget idé og en hel masse tro, der ikke er blevet pillet ud af folk endnu. Og det synes jeg, det giver mig en masse energi. Hvad er det, du kan give dem? Jamen, jeg kan jo give dem adgang til et netværk. Jeg kan også give dem en hel del erfaring på, hvordan man etablerer salgsnetværk, og hvordan du i princippet strukturerer en forretning, der skal vokse kraftigt. Jeg kan hjælpe dem til ikke at begå, hvad skal man sige, de fejl, som vi begik med Universal Robots. Ikke? Ja. Så forhåbentlig har vi lært, kan man sige, jeg har også lært noget af den rejse, ikke? Og det kan jeg give videre nu, så det også bliver nemmere for de næste. Det som, nu snakker jeg med Torben Ekvall fra OnRobot, ja. Altså direktøren der, som nævnte specifikt det med, at du er god til at fokusere og lære virksomheden, og altså holde fokus på én ting. Ja. Altså, hvor meget betyder det? Fordi det er jo det, som Universal har været god til, og det er også det, som MIR er god til, ja. Og OnRobot.
Hvor meget betyder det i en virksomhed, at man ligesom siger, okay, vi kan den her ting, og så holder vi os til det? Jeg tror, det betyder ekstremt meget, specielt når man er i opstartsfasen, at vi så, kan man sige, at der er én ting, vi bruger alle vores kræfter på, al vores energi, der er én ting, vi arbejder med, der er én ting, vi drømmer om. Det tror jeg simpelthen er så vigtigt. At det gør, at alle kræfter de går ind, og så får du nogle synergier i organisationen ved det her. Og alle laver 100% det her, i stedet for at du ender i en situation, hvor hvis du har flere ting, så bliver det måske alle tingene bliver 80% færdige. Men i min verden, hvis man gør noget 80%, så har du dybest set ingenting gjort. Vel, du kan ikke sætte flueben ved noget, hvorimod hvis du har ren fokus, jamen, så bliver tingene færdige, og de bliver også bedst. Er det også derfor, at nu for eksempel Mia, som konkurrerer med nogle virksomheder, som jo har adgang til midler? Nu nævnte Thomas Viste i går i en virksomhed, som havde fået 20 millioner, tror jeg, i funding. Ja. Ja. Men alligevel kan de jo godt slå dem på produktet. Ja. Hænger det også sammen med det? Altså den der måde med, at man ligesom siger, okay, vi er meget fokuseret på det ene produkt, vi har, ja. Og så kan vi også godt vi er meget fokuseret, og så en anden ting, der følger med det fokus, er også, at du får sat langt lys på dit arbejde, hvis man skal sige det sådan, ikke? At du får en længere tidshorisont, du får også en længere tidshorisont på, ikke kun på din markedsbearbejdning, men også på dit product roadmap. Så det her med at kunne kigge langt ud i fremtiden og så sige, det er det her, vi skal i år, der fokuserer vi på det, næste år, der er det her, ja. det er med til at gøre, at du for små midler kan nå rigtig, rigtig langt. Altså nu lige fokusere lidt på messen her igen, altså hvad? Ja. Du har været på rigtig mange messer. Hvad siger du til en virksomhed som en robot eller Mia for den sags skyld, hvis der er nogen? Hvad skal man tage med til sådan en messe, og hvad skal man ikke fokusere på, når man er på messe? Ja, man skal jo udelukkende fokusere på sine kunder og sine potentielle kunder. Det er jo dem, man skal have i kassen. Det er derfor, vi er her. Det er for at skrive nogle aftaler. Så det er rigtig vigtigt. Det vil sige, det er forberedelse hjemmefra på to områder. Det er forberedelse på, at det, du tager med herover, viser, at det rent faktisk virker, at det er testet af, og man ikke står i den her situation, hvor man står på messe med noget, der ikke virker. Det er jo no-go, ikke? Det er forfærdeligt for alle parter. Ja. Og det andet, der er vigtigt, det er, at du på forhånd har arbejdet med at identificere, jamen, hvem er dine kunder, hvem er det, du gerne vil tale med, hvad skal du bruge de her få timer, du altså, egentlig har. Ja. Det vil sige, få inviteret nogle mulige kunder i forvejen, få etableret en kontakt, så det ikke bare er tilfældigt, hvem der lige går forbi din stand. Ja, okay. Og nu kan jeg se, nu går vi lige forbi den tidligere kompagnon fra Universal der. Hvordan, når du nu skal ud og finde den næste og investere i, altså, den der søgen efter det, og det at komme rundt og rejse, det har jo fået en frihed til os nu, ja. Eftersom du ikke er en del af det store hus, der står der. Det er rigtigt. Længere. Hvad betyder det for dig selv og for din... Jamen, det er jo en anden måde at arbejde på, kan du sige. Ikke? Altså, det er jo det er stadigvæk... Jeg troede, jeg skulle have noget, der nærmede sig en tom kalender, og det er det ikke rigtig blevet til, vel? Men ja. Det er jo en helt anden måde at arbejde på, når det er mere på advisory niveau, end når det er rent operationelt i dagligdagen. Og det er klart, at det her det giver nogle muligheder for at tage ud og tale med nogle mennesker. Det giver også mulighed for at oprede, hvad kan man sige, arbejdet med UR. Det gjorde jo, at vi fik alt det her med collaborative robots bredt ud i verden. Og det, der så kommer nu som næste hvad skal man sige, automationsbølge, det bliver jo, hvordan vi så kommer videre og får lavet collaborative applications. Ja. Så alt det, der sidder på robotterne, det også bliver både sikkert, men også specielt let at bruge, let at programmere. Netop det der med, hvad det næste bliver. Vi snakker lidt om det der med, hvad du går og leder efter. Men hvad tror du, ligesom at de næste collaborative robots står der jo stort set på alle skiltene herinde i den her hal? Ja, men der er ikke mange af dem, der lever op til det, vel? Nej, altså. De vil gerne være det alle sammen, ikke? De er jo blevet ind at sige, man er collaborative, og de er blevet ind at sige, man laver collaborative robots. Jeg vil sige, der er meget, meget få her, der lever op til den egentlige definition på collaborative. Altså, der er efterhånden nogle stykker, der laver sikre robotter, ja. Men der er ikke ret mange, der laver robotter, der er let at programmere. Så det er som om, at de glemmer halvdelen af det, der egentlig ligger i definitionen på at være collaborative.
Og det er forklaringen på, at UA har den største stand her. Ja, altså, det, det er det. Det er det. Ja. Det er der ikke nogen tvivl om. Hvad kommer til at være det næste, tror du? Altså, eller den næste store ting i robot- og automationsbranchen? Jamen, jeg tror, der kommer til at ske mange ting igen på hvad skal man sige, hele brugerinterfacet på robotterne, hvor det kan blive endnu nemmere, end det allerede er. Og så kommer der jo også det her med, at nu bliver det også nemt at lave griber i, altså, og nem vision, det bliver nemt, altså få give robotterne mulighed for at føle. Det vil sige, der er jo en lang række sanser, som vi har som mennesker, som vi ikke tænker over, men som er ekstremt vigtige for os, når vi står på en fabrik eller laver en eller anden form for arbejde. Og udvikle de teknologier, der gør, at robotterne også kan se og føle og høre og lugte og så videre. Det tror jeg, der bliver rigtig meget med de kommende år. Hvor meget betyder det egentlig for dig? Altså, fordi en ting er jo investeringerne og altså, tjene penge og sådan noget. Ja. Og se, at det vokser. Men selve den der fascination af teknologien, har du det? Altså sådan stadigvæk? Jeg synes nok, teknologien er spændende på et eller andet område. Jeg synes, det er at være involveret i noget teknologi, der flytter grænser og skaber værdi, synes jeg er spændende. Men jeg er nok mest drevet af det der med at få noget til at vokse og være med til at, ligesom at lave, få nogle teknologier til at vokse, der kan hjælpe folk ude i fabrikkerne. Mere end det er altså teknologien sådan i sig selv. Teknikken, ja, det er ikke teknikken, der har min interesse. Det er hvordan teknikken den kan skabe værdi, hvad skal man sige, på fabrikkerne eller i samfundet. Det er det, jeg synes, der er sjovt. Og så er vi tilbage ved UR. Så er vi tilbage ved UR, ja. Tak fordi du vil være med. Gerne.